Der er soldaten, der er tyske tropper har i nat overskredet den danske grænse og har gjort landgang forskellige steder. Den danske regering har under protest besluttet at ordne landets forhold. Den 9. april 1940. Adolf Hitlers Tyskland har besat Danmark og Norge. Klokken 7 om morgenen indløber ordren til garnisonerne over hele Danmark. Nedlæg våben og indgå i samarbejde med den tyske besættelsesmagt. Og det sker, men ikke i Roskilde. På Roskilde kaserne ligger tre kompagnier af 4. regiment. Deres kommandant hedder Bennecke, oberst Helge Bennecke. Bennecke vil ikke overgive sig. Han er sikker på, at ordren fra København er afgivet under tysk pres, og han beslutter sig for at tage kampen op. Der er to muligheder. At blive i Roskilde og kæmpe, eller at flytte kompagnierne til et sted, hvor man kan slås. Med det første af sine tre kompagnier tager han afsted til Helsingør, hvor han marcherer direkte ombord på færgen, og efter den normale sejlplan afgår de danske soldater til Helsingborg kl. 10.05. I Sverige er der ikke krig, og de danske soldater interneres på en flyvebase nord for Helsingborg. Helt så glat går det ikke med det næste hold soldater, der tager afsted fra Roskilde. Her har en kaptajn af reserven, en overbevist nazist, slet ikke lyst til at tage til Sverige. Våbnene er fremme, men slutningen på det hele bliver, at de, der vil, tager til Sverige. I Roskilde kommer tyskerne op af formiddagen, hvor de rykker ind på kasernen på Helligkorsvej. Så da oberst Bennecke og hans soldater i smågrupper vender tilbage til Roskilde i løbet af sommeren, hvor Bennecke opretter sit kvarter i en lille lejlighed på Blågårdstræde 2. I de næste år udklækkes mange planer i Blågårdstræde. En af dem bliver realiseret at oprette hemmelige depoter med våben og udrustning fra beholdningerne på Roskilde kaserne. Nogle af depoterne bliver afsløret, og Bennecke må flygte til Sverige. Et par af depoterne bliver dog reddet, det ene gemt i villaen Krogsnab ved Katting i Vig. Modstandsfolk fra Roskilde sejlede det over til spejderhytten med Lerskrænten i Boserup, og herfra kom våbenen til København. Der er sat en mindeplade på Roskilde kaserne. Den fortæller, at her startede oberst Helge Bennecke den første modstand mod den tyske besættelsesmagt. Og så gik det tilsyneladende meget godt. Hverdagen kom igen, og de tyske soldater var venlige og belevende. Nazisterne var måske slet ikke så slemme, som vi havde troet. Perioden fra 1940 til 1943 er blevet kaldt kampen om sjælene. Kampen mod nazismen og kampen for det at være dansk. Der blev holdt dagligstuemøder, der blev sunget alsang. Her er det i Folkeparken, og der blev gået algang, alt sammen for at styrke den nationale bevidsthed. Og der var grund til det. De danske nazister havde vind i sejlene, og de blæste højt og flot på det forsamlings- og demonstrationsforbud, der var indført over hele landet. Den 30. juni 1940 havde nazisterne indkaldt til møde på højskolehjemmet, det vi nu kender som Hotel Ruhr, der lå lige over for Hotel Prinsen. Politiet prøvede at forhindre mødet, det lykkedes ikke, og snart udviklede det hele sig til et større slagsmål. Det værste var, at der også deltog soldater fra kasernen, som sammen med de danske nazister tæskede løs på byens unge, som var kommet for at protestere mod det nazistiske møde, og, hvad der var det aller værste, de slog også løs på det lokale politi. Det havde man altså ikke oplevet før. Men ellers var modstanden mod tyskerne og nazisterne ikke stor. Det var hele tiden de små og de spæde tiltag til en egentlig modstand. Her er en af slagsen. En hilsen til de tyske soldater på muren om det adelige jomfrukloster på dronning Margrethes vej. Andre steder begyndte sabotagen så småt, og da medlemmer af Danmarks Kommunistiske Parti blev arresteret i forbindelse med Hitlers overfald på Sovjetunionen i sommeren 1941, blev der, også i Roskilde, dannet illegale kommunistiske modstandsceller. Under krigen lå den lokale faldstation i Bredgade. Stationslederen hed Ejner Arbo Rasmussen. I juli 1943 blev han opsøgt af en ganske ung mand. Hans navn var Erik Boleskov,
men her kaldte han sig Arne, og han var engelsk SOE-agent. Han var blevet nedkastet med faldskærm ved Hvidsten Kro i Nordjylland. Erik Boesgaard skulle hjælpe med de første sabotageaktioner på Roskilde-egnen. Det gik ud over et møbelsnikkeri i Herringløse, som arbejdede for tyskerne. Selve sabotagen blev udført af kommunistiske modstandsfolk fra gruppen BOPA. Boesgaard selv omkom et par måneder senere ved en eksplosion i en illegal lejlighed. Hans grav er i Køge. Det var også her, han stammede fra. Han ligger på Sankt Nikolaj Kirkegård. I løbet af foråret 1943 tog modstanden til, og forholdet til besættelsesmagten blev stadig mere anspændt. I august 43 udbrød der strækker og uro mange steder i danske byer, også her i Roskilde. Her samledes man til en demonstration på Stændertorvet, den blev opløst, man mødtes på Hestetorvet, og senere på aften drog en flok af unge mennesker gennem byen, hvor de smadrede ruder hos de kendte værnemagere. I borgerdiget boede en gartner, som alle vidste var tyskvenlig. Nu var det hans tur. Flokken af unge løb gennem Absalonsgade. Men det må gartneren og hans tyske gæster fra kasernen have hørt eller set noget til, for da de drejede om hjørnet ud i borgerdiget, blev der skudt fra gartneriet. En ung mand faldt sammen, dræbt af skud fra de tyske gæster. Den 29. august gik den danske regering af. Det blev nye tider, nu galt det aktiv modstand. Den illegale presse var et vigtigt led i kampen mod besættelsesmagten. Her fik modstandsgrupperne deres budskab igennem til befolkningen, og her kunne man læse de nyheder, som censuren havde stoppet i den legale presse. De illegale blade i Roskilde er mange. Tidligt kom Land og Folk. I starten af 1943 en lokal afdeling af Studenternes Efterretningstjeneste, senere en Frit Danmark-gruppe på Sankt Hans Hospital, og så de lokale, Kampens Vej, Udstikken, Roskilde-Kureren og Sidste Nyt. Og trykkestederne var mange. Her er et af dem. Gården bag borgerdiget nummer 5. Her lå et lille værksted, dengang ganske uforstyrret og ideelt til illegalt arbejde. Og så var der den store fordelingscentral i Jernbanegade. Nu er grunden ryddet, og der er bygget et varehus på stedet. Men her lå en lagerbygning, og her trykte bladgrupperne i Roskilde oplag på mange tusind illegale blade og bøger. Teksten var leveret fra København, men her blev bladene skrevet og trykt, og herfra blev de fordelt til bladgrupper over hele Sjælland. Og så i januar i det sidste krigsår gik det galt. Et medlem af gruppen omkring Roskilde-kureren havde kontakt med Gestapo, der var flyttet ind i Kriminalpolitiets hus på Maglekildevej. Aftalen lød på mange tusind kroner for en liste med gruppens navne. Det hele skulle ordnes en aften ved Røde Port. Angiveren havde sin liste, Gestapo havde pengene, de fik listen, og han fik 100 kroner. Flere blev arresteret, men nogle slap til København. Gruppens leder, Jørgen Arbo, sprang ud fra sit værelse på første sal i Bundetinget og landede ved siden af en Gestapo-mand i Katedralskolens gård. Gestapo-manden blev slået ned, og Arbo slap til København. Her fortsatte man det illegale arbejde, men stikkeren var taget med, han var ikke blevet afsløret, og endnu en gang hjalp han tyskerne. Han lokkede Jørgen Arbo i en fælde inde på Café Brøndum på Kongens Nytorv, hvor Arbo blev skudt ned, og han døde kort efter på et tysk lazaret. I dag sidder der en plade i væggen derinde, der fortæller, hvad der skete dengang. Resten af krigen skjulte stikkeren sig i Frøslevlejren i Sønderjylland, og først efter befrielsen blev han afsløret af sine kammerater fra Koreaen. Han blev henrettet i 1947. Natten mellem den 1. og 2. oktober 1943 slog nazisterne til over for de danske jøder. Aktionen lykkedes ikke, hovedparten slap til Sverige, og der blev kun arresteret omkring 500 mennesker. Tre af dem møder vi en novemberaften her ved banelinjen Skrænt nær Østre Kirkegård. Det var tre unge jødiske mænd, som var på vej til KZ-lejren til Regenstadt i Tjekkoslovakiet. Da toget holdt for rødt før Roskilde station, sprang de ud af vinduet, og efter en voldsom rulletur ned ad skrænten, delte de sig. To blev i Roskilde, en løb mod nord. De to i Roskilde fik hjælp fra modstandsfolk i byen. Når det galt flygtninge, havde Roskildefolk en stor erfaring og gode stuesteder. Et af dem blev også brugt ved denne lejlighed. En hytte bag Poul Tolstrups villa på Frederiksborgvej. Den hytte blev brugt mange gange. Den blev skjulested for allierede flyvere, tyske desertører, flygtede jøder og illegale modstandsfolk. Og vores tre jøder, ja, de kom sikkert til Sverige. Bindeledet til den frie verden var den illegale radiokontakt til England. At være radiotelegrafist var en farlig affære. De tyske pejlevogne var en konstant trussel. Og da tingene blev lidt forbruget i København,
valgte man at sende fra det mere fredelige Roskilde. Det er en af disse sendinger, vi skal følge. Den foregik fra loftet på Roskilde Amts sygehus på Køgevej. Dengang gik en gangbro i stål over banelinjen fra Jernbanegade til Køgevej. Den lå omtrent, hvor tunnelen er i dag. I Jernbanegade befandt sig den dag en af de vagtkæder, som skulle advare radiofolkene, hvis en tysk pejlevogn dukkede op. Pludselig var den der. Det var for sent at advare, og samtidig dukkede tyske prærievogne op på Køgevej med kurs mod hospitalet. Alle holdt vejret. Tyskerne sprang ud og stormede ind i de små huse på Køgevej, lige over for hospitalet. Lidt efter spacerede radiofolkene ud af sygehuset, mens de interesserede kiggede på de tyske soldater. Hvad var forklaringen? Sikkert broen af stål over banen. Den må have afbøjet de tyske pejlesignaler, sådan at tyskerne rettede deres aktion mod de forskrækkede mennesker, der boede i de små huse på Køgevej. I 1944 iværksætter de allierede opbygningen af en undergrundshær i Danmark. Den skal trænes, men skal ellers holde sig under jorden, indtil den får ordre om at rejse sig mod besættelsesmagten. De skal vente og får simpelthen navnet ventegrupper. Landet deles i regioner, regioner deles i amter. Chef for Roskilde Amt i Oberstløjtnant C.F. Lykkegaard. Han er i reserven og arbejder som forvalter på det adelige Jomfrukloster i Roskilde. Opbygningen af grupperne skrider planmæssigt frem. Indtil november, hvor Lykkegaard får besøg af en køn, rødhåret dame. Hun kommer fra modstandsbevægelsen, siger hun. Men det gør hun ikke. Hun kommer fra en terrorgruppe, som arbejder for tyskerne. Kort efter stormer Gestapo forvalterboligen. Lykkegaard slipper væk, løber ned gennem klosterhaven, springer over klostermuren. Han er ældre herre, videre til Sankt Maria Hospitalet, hvor han skjuler sig hos overlæge Sejersen. Næste morgen til præsten i Himmeløv og videre til København, hvor han blev resten af krigen. Den lavlige ledelse overgår til hans byleder, Jens Kjærgaard. Men det er ikke kun undergrundshæren, der rammes. Valboro Skovrydergård i skovene ved Skjoldnæsholm har også haft besøg af den rødhårede dame, og en morgen i november møder Gestapo op. Skovrydder Krav var leder af den sjællandske modtagelse af våben, nedkastet fra engelske fly over Valboropskovene. En dag blev en illegal våbentransport opsnappet af Schalburgkorpset ved Ringsted, og Krav måtte flygte til Sverige. Men Kravs folk fortsatte med at møde på arbejde. De blev taget af tyskerne og tortureret i Skovryddergården, og i de kommende måneder blev hele modtagerorganisationen rullet op. Flere blev dræbt og henrettet, og mange sendt til KZ-lejren Neuengamme i Tyskland. Den sjællandske modtagerorganisation blev sat ud af spillet. I september 1944 arresterer tyskerne det danske politi. De er bange for en sådan bevæbnet enhed i det stadig mere ustabile Danmark. Tyskerne kører til Roskilde, men de kommer for sent. Politifolkene er blevet advaret, og de har forladt stationen på Stændertorvet. De samles på Palækaféen, det er, hvor man i dag kan købe musik, og her formeres politiets modstandsgrupper. En illegal leder bliver valgt, det er Sigurd Bernskov. 5 måneder senere mødtes han i Himmeløv af en dansk terrorgruppe i tysk tjeneste. Han havde boet illegalt hos familien Bryning, og Bryning stræbes også. De har huset frihedskæmpere, og fra deres hus Masterhold, der ligger nord for byen, og SOE-telegrafister sendt til England. Frihedsrådet, den selvbestandede illegale regering, dannes i København i september 1943. Året efter dannes Frihedsrådets lokalkomité i Roskilde. Lederen bliver Åge Nørfeldt. Han er skoleinspektør på Roskilde Realskole, og det er også her, han gemmer kartoteket over de, som skal arresteres, når Danmark atter bliver frit. Sabotagen var en vigtig del af modstandskampen, men var der sabotagemål i Roskilde? Ja, nogen var der. Der var flere virksomheder, som arbejdede for den tyske besættelsesmagt. En af dem var Roskilde Halmvarefabrik. De lavede kamuflagenet til tyskerne. Fabrikken blev saboteret 2 gange. Først gik det ikke, man lagde sprængningerne forkert an, men anden gang var man blevet dygtigere, og Halmvarefabrikken gik ud af produktion. Den eksisterer ikke mere. Halmvarefabrikken lå på det, der i dag hedder Eriksvej. Og så var der jernbanen, men af den gik også forsyningerne til hovedstaden, som man skulle tænke sig godt om, inden man saboterede. Der var flere sabotage. En endte tragisk, da man sprængte et tog med skolebørn i stedet for en tysk transport. Tyskerne havde byttet om på togene. Det var ved Darup, det skete. En anden sabotage var mere vellykket. Den foregik oven på Røde Port, og det var tyske militærkøretøjer, det gik ud over den dag. Hen over nytår 1945 blev den sjællandske modtagerorganisation bygget op igen. Det blev en travl periode for modtageholden i de lange, kolde nætter,
mens man ventede på de store bombemaskiner, der gled ind over pladsen, kastede deres lat, og man så skærmene, der foldede sig ud i nattemørket. Det var hårdt arbejde, og der var mange uheld, men det var dygtige folk. Ingen modtagelser gik tabt, alt blev nedtaget. Holdene var under ledelse af nedkastningschefen Jens Kærsgaard, der også var den reelle amtsleder, og der var Reiner Clausen med sine politifolk, Helmut Barner med sine folk fra skovene ved Borup, ingeniør Skorup fra Køge og Jens Erik Clausen med sin gruppe af kommunistiske modstandsfolk. Det var et farligt job, for straffen var hård. De gamle modtagerfolk var døde eller sad i nøgengarne. En af de nye pladser blev lagt ved den sprængte Valborup skovryddergård. Stedet var ideelt. En åben område omgivet af den sikre skov, og så troen på, at tyskerne ikke kunne forestille sig, at man ville lægge en ny modtageplads lige der, hvor man havde afsløret den forrige. Skoven gav dække, men der var også problemer. Den 5. marts dalede 14 skærme ned til Reiner Clausens folk på pladsen. De må have været trætte, de havde været ude natten før. Det var ruskvejr, og nedkastningen var ikke helt præcis. Mange af skærmene endte i træerne. Der var lokale folk på pladsen, de skaffede værktøj, og de høje bøgetræer blev fældet. En af de lokale blev dog taget nogle dage efter, han hed Brian Clausen. Han døde nogle måneder senere i Nøgengammelejren ved Hamburg. Man lå en af stubene stå fra den nat. Den er svær at finde, lidt ind i skoven øst for pladsen, men den står der endnu med en lille plade, der skal minde os om den nat i marts 1945. Den største trussel mod modstandsfolkene var stikkerne, som uden sammenligning var Gestapos vigtigste redskab i kampen mod modstandsbevægelsen. Kom de for tæt på, måtte de uskadeliggøres, og her var den sidste mulighed en likvidering. Vi har mange beretninger i Roskilde om mislykkede likvideringsforsøg, hvor modet glippede, da man stod over for manden. Men nødvendigt var det, og i Roskilde blev 5 personer likvideret, alle i det sidste krigsår. En på Helligkorsvej, det var ud for nummer 17. En i Absalonsgade, lige ved skolen. Det mislykkedes dog i første omgang, og likvideringen måtte gentages på Amtssygehuset. En i Hersegade og i Borgerdige. Man plejede at bruge en bil, stikkerne blev dræbt af en salve fra en maskinpistol. Der er 2 huller i muren på nummer 25. Det fortælles, at det var skud, der gik for højt. I februar blev en mand likvideret i Havana-huset ved Hestetorvet. Man havde kortlagt hans færden, og den dag skulle han hente sin tobaksration i forretningen. Der var sat vagter ud, og da han gik ind i forretningen, fulgte en frihedskæmper efter og skød ham. Det var torvedag, der var mange mennesker på Hestetorvet, og det var i den politiløse tid. Skuddet lød, en mand kom styrtet ud af butikken, det måtte være det røveri. Alle begyndte at løbe efter modstandsmanden, som man jo troede var en røver. Jagten gik op over torvet, og først da pistolen blev trukket igen, opgav man forfølgelsen. Efter et kort ophold på Roskilde Dagblad kom vores modstandsmand ud af byen og senere til Sverige. Han kom så aldrig over den dag i februar. Det var der flere af de andre, der heller ikke gjorde. Et par valgte at tage deres eget liv efter befrielsen. K.B. Martinsen boede på Frederiksborgvej. Det var i nummer 51B. Han var leder af Schalburg-korpsen, og han skulle likvideres. Det blev til mange forsøg, men ingen lykkedes, og til sidst kom kontraordren. Modstandsledelsen ville have Martinsen i live efter krigen. Han var jo et vigtigt vidne, så han blev altså skånet i første omgang. Den 5. maj blev han arresteret af modstandsfolk fra Roskilde. Han blev dømt og henrettet i 1949. Det lærkede mod enden for det nazistiske Tyskland, og en aften i maj kom det længe ventede budskab. I dette øjeblik meddeles det, at Montgomery har oplyst, at de tyske tropper i Holland, Nordvest-Tyskland og i Danmark har overgivet sig. Herr London, vi gentager. Montgomery har i dette øjeblik meddelt. Som alle andre steder strømmede folk i Roskilde ud på gaderne, og der blev talt, der blev sunget og der blev festet. Men det var først næste morgen, den 5. maj kl. 8, at den tyske besættelsesmagt kapitulerede. Frihedskæmperne samledes i Folkeparken, lige nedenfor, hvor biblioteket ligger i dag, og herfra blev de dirigeret ud til de mange opgaver, der ventede. Hovedkvarteret blev oprettet på Ting- og Arresthuset i Jernbanegade, og hertil kørte man de mange, som man mente havde haft kontakt med den tyske besættelsesmagt. Lidt for mange måske, de måtte anbringes mange steder i byen, indtil deres sag kom for. Og så blev det sommer. Modstandsfolkene tog hjem. Militæret vendte tilbage til sin kaserne, og det blev igen hverdag i Roskilde.
Senere rejste man sten for sine døde. De står der endnu og husker også på det, der skete dengang. Thank you.
Thank you.
Thank you.